Jamen, velkommen til AgroTV. Mit navn der er Claus. Jeg er taget i en rækgræsmark. Det er en sort, en plane type har jeg fået at vide af. Den hedder Clematis. Og jeg tror, jeg lige taget herud, fordi for en tre ugers tid siden, der fandt vi faktisk lidt rust. Og der er bekæmpe i den her. Men ellers så er det jo nu de to vægge, eller i hvert fald en af de vigtige sprøjtninger i rækgræs skal lægge mod svampsygdomme. Og jeg skal være ærlig at sige, lige i den her mark her, der er faktisk ikke, der er ikke særlig meget at finde lige nu, fordi der er masser af fugt hernede. Der er masser af muligheder for, at svampene kan trives i sådan en her. Jeg kan finde lidt, lidt melduk helt nede i bunden, øh, men ikke noget, der betyder noget på nuværende tidspunkt. Og det vi sådan set gør nu strategimæssigt, det er jo øh, inden for de næste otte dage, vil jeg tro, så bliver der kørt en kørsel her med 0,5 fulikurekspert. Fulikurekspert for at dæmme op for særlig rust, øh, har god effekt også mod øh, bladpletterne, men tager også eventuelt, hvis der skulle være noget melduk, fordi både protivkondosol, som er i, og tippekondosol, som er i, i Fulikur Expert, har god effekt på alle de her sygdomme. Uh, så en halv Fulikurekspert Folikur her inden for de næste 8-10 dages tid siden, så bliver der kørt i den her i hvert fald. Kontakt lige i jeres frøkonsulent angående vækstregulering, for der, er rigtig mange store mereudbytter at hente ved, at man kombinerer vækstregulering og svampbekæmpelse i rejgræssen. Den vigtigste sprøjtning, den kommer jo igen, når vi kommer hen i blomstringsfasen, og det vil sige midt juni omkring Sankt Hans er vi ofte hen, for vi bekæmper mod kronrust, men særligt mod sortrust også. Og det er her, vi har fået på godkendt i, i til i år, eller i frøgræs generelt. Og der vil vi lægge en sprøjtning ind omkring Sankt Hans med 0,5 propulse, tilsat lidt komet. Og for dem, der ikke, eller dem, der høster direkte, de, de er ikke så glade for strobelringene over i rejgræsset, jamen så kan man lave en blanding af propulse, de her 0,5 propulse, og så med ja, 0,25 fulikur ekspert igen, fordi så har vi lidt forstærket effekt via tippekondersoldelen ind for eventuelt kronrus som kommer i det her spil. Så men, øh, de, inden for de næste øh, otte dage eller sådan noget, så er det tid til den første vigtige svampbekæmpelse. 05 i ekspert snak med jeres frøkonsulent om vækstregulering øh, kombineret ind i det her. Så, men ellers så står den jo fantastisk godt også, den her rejgræsmør. God fornøjelse, du.